Oh my god. Nej, det er nu, man kan lige se det. Nej. Det er fordi, jeg står sådan og griner. Jeg er stadig ikke så elegant. Hey friends, og velkommen tilbage til Magasin Hangout. I dag skal vi vise, hvad der er i vores sommertaske. Yes, og så skal vi også give en masse tips og tricks til de ting, som I kan have med i jeres tasker, så I ligesom er klar på alle situationer, som sommeren måtte byde på. Skal vi starte med, jeg tror, de er sådan rimelig obvious. Make good choices. Meget vigtigt, ikke? Jeg er bare Palmer. Du bare Palmer. Næste, sådan rimelig obvious. Ja, vi er små. Altså Simone og jeg, vi har rimelig sådan en smag i mange ting, ikke? Så ja, no surprise, vi har også samme kortholder. Vil I lige se mit visitkort? Jeg er faktisk meget glad for mit visitkort. Og jeg har kun fået lov at give mit visitkort én gang i livet, fordi folk bruger ikke visitkort mere, vel? Hvad har vi ellers? Jeg har et stort, fedt kamera. Ja. Det er det, jeg bruger til at vlogge, og det er bare altid med, fordi man ved aldrig, om der kommer et eller andet nice, man bare skal have med på kamera. Alright, next up. Yes. Hello. Nej. Ja, Simone er sådan en, der forbereder og har sine solbriller med i et case, ikke? Det kommer så ikke til at ske. For mig. Så er der sgu sommer. Hvad siger du så? Ja. Jeg synes, vi har rimelig meget samme vibe med sådan de her rose gold, eller sådan, whatever det nu er. Men jeg kan også godt lide sådan nogle fede nogen. Jeg synes, der er sådan lidt diva-agtigt over den, ikke? Hvis jeg ødelægger det altid, fordi jeg står sådan og griner. Jeg er stadig ikke så elegant, vel? Har du noget inspirerende, interessant, et eller andet? Oh, wow. Jeg har bilnøgler. Jeg har også mine bilnøgler. Se her. Jeg har sagt til Simone så mange gange, hun skulle rydde ud i sin nøglebund. Har du taget din fluffball af? Nej, det er faktisk røget af. Okay, hun plejede at have en fluffball på. Min er plain and simple her, min bilnøgle og min freaking husnøgle, ikke? Og Simone, hun har cykelnøgler fra sådan noget 6. klasse. Smukke minder, ikke? Okay, Simone, helt seriøst, så må du altså lige prøve at forklare, hvad det er, du bruger alle de forskellige nøgler til. Min mors cykelnøgle. Din mors cykel. Min cykelnøgle, som faktisk, min cykel jeg har aldrig set, jeg har kendt Simone i 3 år, jeg har aldrig set Simone cykle. En meget speciel, den hedder den blå nøgle. Den blå nøgle, ja. Den kender Julia godt. Det er en meget vigtig nøgle. Den er ikke blå, men den hedder den blå nøgle. Den hedder blå nøgle. Husnøgle. Og den anden husnøgle. Det er 2 forskellige hus. Som du ikke bor i længere. Ja, men man skal stadig komme hjem til sine forældre, når man skal med. Så ved du, det er faktisk nogle rigtig vigtige nøgler. Hvad så med ham der? Hvad laver han? Ham her fik jeg af min kusine. Jeg kan ikke huske hvornår, men jeg fik ham i hvert fald, fordi hun samler på Lego. Hun har en hel Lego-by. Fedt nok. Hun er altså ikke 12, hun er 30. Og den har jeg haft i cirka 15 år, tror jeg. Jeg tror, jeg fik den med min mormor. Det er bare livshistorien, der er i nøglerne. Jeg kan godt mærke det. Jeg har sådan en her lille ven med. Oh, wow. Da-da! Er ikke smart? Så kan man altså lige tjekke, om man har pusser, eller søn i øjnene, eller man har ens make-up sidder, eller sådan noget. Det er faktisk rigtig smart. Kan jeg det? Når man ikke... Altså, man tænker ikke nødvendigvis over, at man mangler noget, men når man så putter det i sin taske, og man begynder at bruge det, så er sådan, hvordan har jeg nogensinde levet uden et spejl i min taske, ikke? Altså, jeg bruger bare min telefon som et spejl, men selvfølgelig, man kan også have sådan en lille nuttet spejl med. Har du noget andet sejt? Ja, men det... Altså, se hvad jeg spotter her, ikke? Det er faktisk ikke engang mit, det er faktisk Very important. Det vil være mega nederen at sidde i en situation, hvor man ikke havde bind med, og man skulle bruge et bind. Det kan være, at du er på et offentligt toilet, og der er en eller anden, der sidder og græder, fordi de mangler et bind, ikke? Så det er sådan noget, Julia, hun har experience med. Det har jeg faktisk, men det er fordi, det er tit af mig, der mangler et bind, ikke? Og så får jeg lige sådan stukket et under toilettet på Hovedbanegården, ikke? Det skal ikke engang, men okay. Stadigvæk, det er sat minder. Ja. Har du noget spændende? Ja, men altså, jeg har en hand sanitizer, og den her, den er fra PureBerg, og jeg er så glad for den, fordi det er sådan et mix af en hand sanitizer, altså en håndsprit, og så også en håndcreme, så den tager ikke ens hænder ud, fordi jeg har sådan virkelig sådan mormor tør hud i forvejen. Det er en rigtig god kombi, sådan på det, både det er sådan saniterende, du har ikke bakterier på den hænder, men stadig sådan fugtigt. Det er bløde og lækre. Og så dufter det her godt. Nå, så har jeg sådan en lille, hvad hedder det, en lille... Wow. Hvad hedder det nu? Sådan en lille vifteseng. Det er jeg faktisk glad for, at Simone er begyndt at have i sin taske. En lille neglefilsvifte. Neglefilsvifte. Normalt så vil hun altid nakke mine neglefile. Nå, hvad har jeg ellers? Jeg har mange kvitteringer. Og det har jeg også. Det ved vi ikke rigtig vise, vel? Jo, prøv se her. Gud, nogle luksuskvitteringer, jeg har her. Så ved man altså bare, at man er et menneske, der ikke har styr på sit shit, når man bare har kvitteringer over det. Dine er mindst foldet pænt over mine. Okay, fair nok. Vi har været i kameraforretning i går, og magasin. Hvor har du været? Det er et boardingpass, hvor skulle vi hen der? Var det Stockholm? Nej, jo, det er Stockholm. Jeg har høretelefoner med. Jeg vil sige, efter jeg har fået bil, så er jeg blevet sådan lidt doven. Jeg tager ikke så meget offentlig transport, det er ellers der, jeg altid sammen med høretelefoner, for så kan man sådan ligesom lukke resten af verden ude, ikke? Men det plejer jeg faktisk også at have med. Ja. Men mine væk. Jeg tror, Julia nakker dem. Det gør hun altid. Hun tager lidt mine ting. Hun nakker mine, og så smider hun mine væk, og så siger hun selv, hun mangler. Okay, næste jeg har, det er faktisk virkelig underligt, men det er fordi, at jeg har lige været nede hjemme og hentet noget derhjemme. Oh my god. Så har jeg sådan nogle, hvad hedder det, polaroid-billeder. Polaroid-billeder? Ja. Nice. De skal ikke med i tasken, de bor der bare i. Hvad for nogle har du? Hvad for nogle billeder har du? Det ved vi ikke rigtigt. Oh my god. Nej, det er nuttet. Man kan lige se det. Nej, det er nuttet. Man kan lige se det. Det er nuttet. Nej, jeg er rigtig klar. Hvor er du? Ej, du er da så sunburned. Yes. Fede liv. Så har vi bare alle mulige Florida-billeder. Ret nice. Så har jeg også faktisk YouTube-stuff med. Jeg har SD-kort.
Wow. Always prepared, ikke? Det synes jeg faktisk er super, super vigtigt, fordi jeg står altid i en situation, hvor man mangler et SD-kort. Også fordi, hvis nu for eksempel jeg skal låne Simones kamera, hvilket jeg nogle gange gør, så er det altid fedt lige at have et SD-kort med, fordi så kan man, du ved, selv tage det med hjem. Så den har jeg med. Jeg har faktisk ikke mere i det store rum, men jeg har i bagrummet. Der har jeg nemlig mit pas. Okay. Man ved aldrig, hvornår Julia inviterer en ud og rejse, vel? Altså, jeg synes, at man kan tydeligt se, at Simone ikke har ryddet sin taske op, siden vi sidst var i Stockholm, ikke? Det er sgu ikke tid til. Yes. Jeg har en tusch med. Nej, ikke en tusch. En kuglepen. Er det en... Vent. Er det en tusch eller en kuglepen? Det er en tusch. Tusch, okay. Det har jeg faktisk lært af Simone selv, at man skal altid, hvis man er et forberedt voksent menneske, som har styr på sit liv, så skal man have en kuglepen med i sin taske. Ja, en kuglepen, ikke en tusch, men fair nok. Fordi vi er så kendte. Ej, det er vi ikke. Så er der jo nogen, som gerne vil have en autograf på deres pande eller sådan noget, ikke? Og så gør en tusch altså mindre ondt, end en kuglepen gør. Det kan man godt mærke. Det har Julia virkelig tænkt over. Det har haft en god oplevelse med mennesker, der har stået og grædt, mens hun har skrevet den pande. Bare reddet dem til blods, da jeg har skrevet min lille jødvis. Wow. Det er sådan nogle børster til ens øjenvipper. Ja. De bor i min taske, for de er meget gode at have. Ja, det er når man får extension, så skal man have dem ud. Jeg har en parfume med, sådan en rollerball parfume, som jeg synes er mega smart. Det er sådan den duft, jeg havde på for 3 år siden, så den minder mig sådan, den vækker minder. Men jeg synes faktisk, den er super, super smart, fordi den er nem at have med i tasken. Man skal ikke have sådan en stor fed en med. Og så kan man lige sådan hvis man lige skal ud, eller hvis man lige finder ud af, at man lugter lidt dårligt, eller sådan noget. Og det er det light blue af Dolce & Gabbana, og den dufter sådan rigtig strandagtig, synes jeg. Jeg har tyggegummi med, fordi at nu stod Simone og jeg for eksempel i en butik i går, hvor ham mand, han var mega sød, men han havde bare dårlig ånd hele vejen over disken, ikke? Ej, det var sødt. Altså, han var rigtig sød, ikke? Så det opvejede totalt meget for en dårlig ånd. Men det er altid fedt lige at sådan have tyggegummi med, ikke? Fordi man ved ikke, og man lige pludselig møder en anden, man skal myskes på eller et eller andet. Jeg har 3 ting mere med. Oh my god. Jeg har en læbestift, eller det her det er sådan lidt en blanding af sådan en choppy og en læbestift. Den her, den er fra Glossier, og den giver bare sådan et naturligt tint af en art. Og på læbepomade, så har jeg den her med, som er fra Hurra. Det er en fuldstændig raw læbepomade, hvilket vil sige, at den ikke er blevet varmebehandlet. Så det er nice, og så dufter den appelsin, som er sådan min yndlingsduft i hele verden. Simone synes, den lugter dårligt. Det gør den også. Nej, det er virkelig godt. Det dufter virkelig godt. Vildt syntetisk. Dufter af sådan karameller med appelsinsmag. Jeg synes faktisk, det er meget imponerende, at vi kan have så meget i vores tasker. Okay, nu vil vi gerne fortælle jer om et af vores absolut favoritprodukter ever, i hvert fald her til sommerperioden, og det er en lille magisk 8-hour cream. Det er et, jeg er blevet introduceret til af Julia, fordi hun altid havde det med i tasken sådan det sidste år, og så her i USA for et års tid siden, tror jeg efterhånden der, måske 1,5 år siden, der brugte hun den hele tiden, og det endte med, at jeg også kom til at bruge den. Man bliver sådan lidt afhængig af den, ikke? Ja. Altså, man kan sige, at dens primære formål er selvfølgelig at være en læbepomade. Den kommer i sådan en her kæmpe tube, så man lever i hvert fald ikke tør sådan. Og det tager virkelig lang tid. Ja, jeg tror, min første 8-hour cream havde jeg omkring et år, og jeg brugte måske hver evig eneste dag, og altså, der er meget i den her. Man kan bruge den nemlig på sin knor, for eksempel hvis man har meget tørre knor. Man kan også bruge den på sine knæ og sine albuer, bare sådan en lille tyndt lag. Den er super, super god at bruge på brandmærker, fordi at den ligesom lindrer smerten en lille smule. Man kan også bruge den på brandnællemærker. Det har jeg i hvert fald personligt selv gjort flere gange, så lige sådan skurter i skoven og skal tisse, ikke? Det er ikke rigtig fedt. Jeg elsker bare at bruge den som læbepomade, men også måske nogle gange ovenpå læbestift, for vi vil gerne have sådan lidt glossy finish. Det kan jeg virkelig godt lide. Så den kan vi helt sikkert anbefale. Hvis I mangler sådan en ting at have med i tasken, så er 8-hour cream altså absolut fantastisk. Men det var sådan set også bare alt, hvad vi havde med i vores tasker. Og hvis noget, I synes, vi mangler i vores taske, eller jeres yndlingsprodukt til sommer, må I gerne efterlade en kommentar lige hernede under. Yes, og tusind tak, fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Hej!